Her går jeg så. Og jeg er på vej op af et bjerg. Det er bjerget lige der, jeg skal over på. Den lille spids der, som skulle være noget af det højeste, man overhovedet kan finde her rundt omkring. Og der er ikke det, der ligner blæst. Selvom bjerget altså ligger lige ud over vandet. Så det er lidt en udfordring her i garanteret 35 graders varme. Her er vandt at søge lidt ly i en lille skygge. Og jeg vidste egentlig godt fra starten af, at inden vi tog den her udflugt, ville det være det dummeste tidspunkt midt på dagen. Men det er heldigvis begyndt at lufte. Jeg nærmer mig efterhånden spidsen derovre, hvor jeg så har planlagt at vinke ned til Jesper, og så håber på, at han vinker tilbage. Men hold op, hvor det varmt. Jeg ved ikke, om det overhovedet er muligt at læse dig på, hvad der står, men bjerget, det hedder Monte Monaco. Og jeg er altså lige ved at være deroppe. Der er et kors på toppen. Det allerhøjeste punkt på bjerget. Og der er jeg selvfølgelig tænkt mig at gå op. Hej Jesper. Så er jeg nede her toppen. Jeg er fuldstændig smadret. Og jeg kan sige, at jeg bestemt ikke glæder mig til at skulle hele vejen ned igen. Der kører en lille bitte lastbil dernede. Jeg skal have noget vand nu. Det er en helt fantastisk udsigt. Helt, helt utroligt. Altså, omringet af bjerge og hav. Men for fanden, hvor var det hårdt. Den lille swimmingpool der er swimmingpoolen, som ligger på vores campingplads. Og et eller andet sted her under træerne, der bor Jesper og jeg i et lille bitte bitte telt, som vi har slæbt med til Sicilien. Prøv lige at høre, hvor kommer helt op. Jeg kan ikke det. Nogle af dem, der er på først.